Vi står lige nu ved World Trade Center, hvor Nordtårnet er blevet ramt af et kæmpe massivt fly. Ingen forstår sådan rigtigt, hvad der er sket eller hvorfor det er sket, men folk er i gang med at blive evakueret hurtigt ud af bygningen. Brandvæsenet og politiet er massivt til stede på gerningsstedet for at hjælpe til skadekommende. Er der sket noget med piloten, eller er dette bare et uheld af et spørgsmål, der bliver stillet mange gange her på pladsen? Nej, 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 nej. Et fly er lige ramt ind i sidetårnet. Det er jo en kæmpe tragedie, det her. Folk, de flygter. Det her må være et terrorangreb.